Good morning, my internet family. I dag er en okay nederen dag. I går aftes der fik Nina og jeg noget suppe af en eller anden art, som Nina havde lavet, og det smagte sindssygt godt, og vi fik brød til, og det hele var lækkert, og vi sad bare fint. Så sidder vi så og arbejder på noget didaktikplan og sådan her, som vi så i går aftes. Næsten lige efter det sidste klip blev optaget, der fik jeg det så ringende, at jeg mere eller mindre har sovet 2 timer i nat og har brugt nærmest hele natten uden toilet. Så jeg har fri i dag og fra seminaret af. Vi skulle have fremlagt, og ja, vi skulle egentlig have fremlagt i mandags, men der var ikke tid til det på grund af noget lodtrækning. Og, ja, så det her det er bare en røvnedere om morgenen, og jeg har det. Altså, helvede til. Nå ja, og så glemte jeg sgu næsten at sige, at den podcast, jeg skulle optage i dag sammen med en, der hedder Kasper, den er også aflyst i dag på grund af det her. Det er bare... Ej! Det er ikke en særlig inspirerende måde at starte som blog ud på, kan man godt sige. Nå, nu er der sgu ikke tid til at sidde og have med sig selv mere. Nu skal der sgu laves noget. Der skal skrives noget opgave i dag, plus at jeg lige skal hen og handle og lige have styr på lejligheden, fordi det sejler bare i dag. Jeg skal lige ned og ordne nogle ærmer nede i byen. Super, super træt af, at der ikke bliver podcast i dag. Det fucker lige lidt med hele mit schedule, som jeg havde planlagt her. Og det er jo rimelig tight, hvis jeg skal sige det på en helt stille og rolig måde. Der er okay fart på. Men om alle omstændigheder i morgen, der kommer nogle gamerhusdrengene, Vium og Fogden, kommer ned på Lynfabrikken og laver podcast sammen med mig. Jeg skal høre, hvordan det går, og hvordan det ser ud sådan med fremtidige projekter og sådan noget her. Så det er jeg ret spændt på. Håber ikke, at jeg har det helt så dårligt. Jeg har sådan lidt svedetur og sådan noget lige nu, så det er sådan lidt... Håber ikke, at det translater i morgen, fordi der skal jeg også lave samfundsfag sammen med mit hold. Hvis der er virkelig, virkelig noget, jeg hader, så er det ikke at være 100% tip-top ready to go. Det er nok ikke så meget at lade for alle andre, men... Det er virkelig bare noget, altså når det virkelig hæmmer produktiviteten. Det kan selvfølgelig også være et præg om, at man måske lige skal slappe lidt af. Men der er sgu ikke tid til at slappe af lige nu. Vi har fucking crunch time med det her eksamen og projects, og hvad fanden er jeg, mand. Det var egentlig bare meningen, at jeg lige skulle have hentet et robrød og sådan lige noget yoghurt til min mave her. Men må det ikke også, at Mother Earth chips her, de ikke også kan gøre et eller andet godt for mig. Which remind me to get on multidimensional experiences in one second. Best part. Oh, my internet family. Oh, vi lige sidder der og syg crunch time her. Nu er engelsk. Done. Praktikrapport done. Gået i gang med didaktikopgave og laver engelsk grammatik. Så nu er virkelig, virkelig fuld fart på. Men jeg skal simpelthen lige ud og lave noget motion, fordi jeg har simpelthen siddet så meget nede i dag. Ligget hele morgenen og kun lige været hen i Føtex. Så nu skal vi fucking lige ud og have noget gang i kroppen her. Booyakasha. Jeg gav den lige fuld æde her på det første stykke. Bare lige for at få... Lige for at få forbrændt lidt. Men jeg kørte ud i noget, der hedder Forst Botanisk.
botanisk have. Jeg har aldrig været herude før. Det er som om det er sådan lidt kolonihave, sommerhus ting. Så vi laver en lille investigation her. Det er fandme et awesome sted, det herude. Jeg kan se, jeg kommer i læ for vinden. Det er rimelig stoked over det her. Masser af anemoner over det hele, tror jeg det hedder, og ingen mennesker overhovedet. Så går nok lige herovre, der er der villakvarter og sådan noget, men who cares? Oh my fucking Jesus! Nej, jeg var så tæt på at vælte. I kan se her. Hvor kom så her. Den her motherfucker, jeg var så tæt på køen i den. Jeg var bare blevet smadret så meget. Jeg lige kørt op på en bakke mere herude. Okay, nu viser jeg lige noget her. Det her jeg gør, det kan gå galt på så mange måder. Altså man forstår det nærmest ikke. Okay. Jeg er nødt til at have mig en cykelhjelm, fordi det her, det er sgu en anelse farligt. Nå, jeg pakker kameraerne ned nu. Nu skal jeg sgu lige ud og crunch 10 km her på cyklen. Min tur den blev lige en anelse længere, fordi at, jeg har Moskov herovre lige nu. Og jeg regner med at køre hele Skovvejen hjem, så det bliver en rimelig god exercise, jeg får ind her i dag. Jeg har lige bestemt for at tage min pause her ved Moskov og så lige se det gamle gods her, fordi det har jeg sgu aldrig nogensinde set før. Man, prøv at tænke på de folk, der boede sådan et sted her i gamle dage, og så de folk, som bare var røvfattige. Det var en god tur. Jeg glæder mig godt nok til at se, hvor mange kilometer det blev til. Jeg håber lidt, at det er over 20, men nu må vi se. Nå team, lad os se hvad det blev til her on the moves app. Og det er sgu da meget godt, 18,9 km. Ikke så mange steps godt nok, men altså det var sgu da meget godt det her. Internet family, on that bombshell, der tror jeg at jeg vil sign off for i dag her on the vlog, fordi at det egentlig kommer til at ske resten af dagen, egentlig fra nu af til at gå i seng. Det er at jeg skal sidde og skrive på sådan en stor didaktikopgave. Så der kommer rigtig så meget mere awesome shit. Så vi ses friske as the usual morning on the vlog. Jeg vil lige minde jer om, at der jo er Patreon hangout her snart, og hvis I vil hjælpe mig med at blive ved med at holde lysene tændt her on the Dadblog show her, så vil jeg encourage jer over, altså virkelig til at gå ind på Patreon og pledge. Gå ind og pledge $1 eller $5 eller hvad I har lyst til, for at hjælpe mig med at kunne blive ved med at leve og fyre den max af med nye projekter osv. Og det er lige nede i beskrivelsen, og det er super nemt. Man logger ind med Facebook, PayPal, boom, problem solved, og I hjælper mig til at lave nyt awesome content. Så vi ses i morgen, Mental Family, kan I have det awesome, og nu skal jeg have noget kaffe og noget mad. This could be the start of something new. Maybe I could brighten up your days, filled with skies so blue. And on cold nights I'll make the soul shine bright through your body with the brand new feeling, so hold tight. And honestly I thought that I was passing through that night that I met you.